bagpakken. Igen palpation af muskulaturen for vurdering af muskelfylde og symmetri. Igen også palpere ned over knæene. Er der nogle hævelser, nogle variationer fra det normale. Fortsæt ned tibia, både på forside og bagside. Vurdere muskulaturen. Vurdere akillessenen, er den fuldstændig tør og uden hævelser eller forandringer. Hasespidsen ligeledes. Haseledet også. Og ned til tæerne. Og samme undersøgelse, hvor vi flekterer tæerne fuldstændig og ekstenderer dem, og hvis der er en reaktion der, så går vi ind på hver enkelt tå og palperer dem grundigt igennem. Haseledet, ekstension med en lille smule pres på, og flektion. Man kan jo ikke undgå også at flektere knæet, når man flekterer hasen. Det skal man lige huske på, så hvis der er en reaktion, så kan det både være fra knæ og haseled. Og normalt skal poten næsten kunne ramme tibia hos den normale hund, når man flekterer haseledet. Knæledet tager fat på denne her måde, gør jeg, og ekstenderer knæledet og giver det lige måske en lille smule overekstension. Som regel, hvis der er knæledelser, vil det være smertefuldt, specielt når man overekstenderer knæet. Men selvfølgelig skal man også registrere, om der er en normal bevægelighed af knæledet, eller der ikke er. Så faktisk flekterer jeg knæet først. Hvis ikke der er nogen reaktion der, så flekterer jeg haseledet. Hvis der så er en reaktion, så er det nok en ret stor sandsynlighed, at haseledet den er gal med. Hofteledet ekstenderer og lægger lidt pres på her. Samtidig, når man gør det her, vil man faktisk også ekstendere LS-området, så det er ikke entydigt, hvis der er reaktion, at det er hofteledet, det kommer fra her. Men man kan i hvert fald vurdere bevægeligheden her. Der er rigtig meget fin bevægelighed ude i yderstillinger. Selve, hvad kan man sige, den fremadrettede bevægelse her bruger vi ikke så meget, men hvis man har en reaktion med total ekstension, kan man prøve at abducere en lille smule, hvis man har en, og samtidig ekstendere en lille smule, og hvis man har en reaktion der, så er der måske mere hofteled, det kommer fra i læsområdet. Selvfølgelig, hvis man har mistanke om problemer med patellaluxation, så skal man selvfølgelig teste patellas stabilitet, både ved ekstension og fleksioner, og ved supination og pronation af knæet. Samtidig med, at man lægger et lidt pres på patella. Vurderer lige om hunden, hvad den siger til, at man manipulerer med halen. Og for at teste smerter for LS, så plejer jeg som regel at tage fat på denne her måde, neutralisere lidt eller hofteled, samtidig med, at jeg ekstenderer LS-området. Hvis der er smerter, vil der som regel komme en ret kraftig reaktion på den bevægelse. Og ellers så skal man selvfølgelig huske også at palpere ryggen på hunden. Igen vurdere, om der er symmetri, muskelfylde osv. Jeg holder hånden under maven og lige så stille bare berører torntappen heroppe på den her måde. Nogle gange, hvis man har et hyperæstetisk område, kan man se, at hunden reagerer ved at trække muskulaturen sammen. Og ellers også mere dyb palpation ud for processus transversi. Og se, om der er en reaktion der. Samtidig med, at man holder under maven for at se, om den eventuelt spiller mavemusklerne, når man gør de her ting. Ligeledes selvfølgelig palpere nakken igen. Om der er nogle spændinger i muskulaturen, om der er nogle asymmetri. Og man kan for at teste bevægelighed. En godbid er godt.
se om der er normal bevægelighed.